præsenter dig kort på dansk. Det spørgsmål kommer i næsten alle jobsamtaler, og lige her fejler mange. Ikke fordi de intet kan sige, men fordi de frygter at sige noget forkert. I denne video lærer du noget vigtigt. Du lærer, hvordan du svarer på typiske spørgsmål til en dansk jobsamtale. Trin for trin, med nemme sætninger. Uden svær grammatik. Mads spiller i dag arbejdsgiver og stiller dig ægte spørgsmål. Efter hvert spørgsmål, der forklarer jeg, hvordan du kan svare. Jeg viser også, hvad der er vigtigt og hvad du kan droppe. Videoen er til dig, som taler dansk, men fryser til samtalen. Så, endnu en gang præsenterer dig kort Sofie. Det er ofte det første spørgsmål til en jobsamtale, og også det mest stressende for mange. I det øjeblik sker der meget i hovedet. Du tænker måske, nu skal jeg gøre alt rigtigt. Nu skal jeg vise, hvem jeg er. Mange er bange for at sige for lidt og virke kedelige. Andre er bange for at sige for meget og lave fejl. Men her er det vigtigste, du skal vide. Ingen forventer en perfekt historie. Spørgsmålet er ikke en test og ikke et foredrag. Det er kun en start på samtalen. Arbejdsgiveren vil høre, hvordan du taler, om du svarer roligt, og om man forstår dig, ikke mere. Derfor er et godt svar helt enkelt og klart. Du kan for eksempel sige, jeg hedder Sofie. Det er begyndelsen. Så et verbum som komme eller bo. Jeg kommer fra Spanien. Eller jeg har boet i Danmark i 2 år. Derefter en sætning om din situation. Jeg søger arbejde i butik. Eller jeg arbejder lige nu på en café. Eller jeg har erfaring på lager. Disse verber hører du meget. Hedde, komme, bo, arbejde, søge, have. Du behøver ikke svære tider og ingen lange sætninger. Et navn, et sted, en opgave er nok. Hvis du vil, kan du også sige, jeg går på danskkursus lige nu, eller jeg vil gerne arbejde her. Det lyder roligt og ærligt. Vigtigt er ikke, hvor meget du siger, men hvor klart du taler. Tal langsomt, hold pauser, træk vejret kort. Pauser er tilladt og helt normale. De virker ikke usikre, men menneskelige. Mange arbejdsgivere kan endda bedre lide rolige svar end hurtige, usikre. Et helt praktisk tip. Øv præcis dit svar højt derhjemme. Altid samme opbygning. Jeg hedder, jeg kommer fra, jeg arbejder eller jeg søger. Gentag denne sætning flere gange, til den føles god. Så kommer den automatisk i samtalen. Og glem ikke, dette spørgsmål skal hjælpe dig med at lande godt. Det er ikke imod dig. Det er for dig. Og hvorfor vil du lige præcis arbejde hos os? Dette spørgsmål føles ofte meget større, end det egentlig er. I det øjeblik, det kommer, sker der meget i hovedet. Du sidder og tænker, nu skal jeg have en perfekt grund, en flot sætning, noget der lyder godt. Mange mennesker er bange for at sige noget forkert eller virke kedelige. Men dette spørgsmål er hverken en test eller en gåde. Personen foran dig vil bare forstå, hvorfor du valgte netop dette job, ikke mere. Det handler ikke om at give det bedste svar, men et ærligt. Det glemmer mange. Du må nævne helt simple grunde. Du kan sige, jeg søger et fast job, eller jeg har brug for et sikkert job, eller jeg har erfaring på dette område. Det er helt normale svar. Du kan også sige, arbejdstiderne passer mig godt, eller arbejdspladsen er tæt på mig, eller jeg har hørt gode ting om firmaet. Alt dette er ærlige grunde, som nævnes hver dag. Du behøver ikke sælge en drøm. Hvis du vil sige, at du vil lære, kan du sige, jeg vil lære nye ting, eller jeg vil udvikle mig. Det er også godt. Vigtigt er, at du bliver ved dig selv. Hvis du siger noget, som ikke passer, mærkes det ofte. Din stemme bliver usikker, dine sætninger bliver svære. Er du ærlig,
taler du roligere. Du føler dig mere sikker, og det mærkes. Du kan også holde dit svar meget kort. 1 eller 2 sætninger er nok. For eksempel, jeg arbejder gerne med mennesker, og jobbet passer mig godt. Eller, jeg har arbejdet i dette område før og vil fortsætte. Mere behøver du ikke. Tal langsomt. Træk vejret kort, før du svarer. Pauser er tilladt. Ingen forventer, at du taler med det samme. Pauser viser, at du tænker. Det er ikke negativt. Et lille råd fra en god ven. Prøv ikke at lyde smart. Prøv ikke at imponere andre. Prøv bare at være ærlig. Ærlige, simple grunde bliver husket. De virker rolige, klare og troværdige. Og netop det tæller i en jobsamtale meget mere end perfekte ord. Om hvad har du lavet før? Dette spørgsmål rammer mange lige der, hvor de føler sig usikre. I hovedet tænker du straks, mit CV er ikke perfekt. Måske har du haft pauser. Måske har du skiftet job. Måske har du lavet noget helt andet end det, du søger nu. Og netop det gør dig nervøs. Men her er det vigtigste at vide. Spørgsmålet er ikke en dom over dit liv. Det handler ikke om din vej var lige, eller om alt gik efter plan. Det handler om erfaring, og erfaring ser forskellig ud for hver person. Et godt svar behøver ikke være langt. En sætning er ofte nok. Du kan sige, jeg arbejdede sidst i et supermarked, eller jeg var på lager, eller jeg gik på et sprogkursus. Det er også arbejde. Det tæller også. Hvis du ikke arbejdede, kan du ærligt sige, jeg holdt en pause, eller jeg tog mig af min familie, eller jeg lærte dansk. Det er ikke dårlige svar. De viser, at du var aktiv, selv om det ikke var et klassisk job. Du behøver ikke forklare huller, hvis ingen spørger jer. Bliv ved det sidste, du lavede. Mere er ikke nødvendigt. Hvis du har lavet flere ting, vælg en. Det bestemmer du. Et andet vigtigt punkt. Du behøver ikke forsvare dig. Mange tror, de skal undskylde deres vej. Det skal du ikke. Din vej er din egen. Tal roligt, uden pres. Sig din sætning og hold fast. Kommer der et opfølgende spørgsmål, kan du altid fortælle mere. Men først er en klar, enkel sætning nok. En ærlig ven ville sige, din vej er okay, selvom den ikke var lige. Den har bragt dig hertil, og det er nok. Hvad er du god til? Dette spørgsmål føles meget ubehageligt for mange mennesker. I dit hoved tænker du måske straks, jeg vil ikke lyde arrogant, eller jeg ved slet ikke, hvad jeg er god til. Mange har lært at tale om fejl, men ikke om styrker. Men dette spørgsmål er vigtigt, og det er ikke negativt. Her handler det ikke om at prale. Det handler om at vise den anden, hvad de kan regne med. Et godt svar behøver ikke være stort eller specielt. En færdighed er helt nok. Du kan sige, jeg arbejder stabilt, eller jeg kommer altid til tiden, eller jeg lærer hurtigt. Det er meget gode styrker i hverdagen på jobbet. Hvis du vil, kan du tilføje en kort sætning, for eksempel, jeg arbejder stabilt, fordi jeg gør mine opgaver færdige, eller jeg lærer hurtigt, især nye rutiner. Et lille eksempel gør dit svar levende, men det behøver kun én sætning. Du skal ikke liste alt, hvad du kan. Vælg én ting, som virkelig passer til dig. Hvis du er nervøs, så tal langsomt. Det virker roligt og ærligt. Mange tror, de skal sige noget særligt her, men det passer ikke. Ærlige, simple styrker virker bedre end svære ord. Og et vigtigt råd fra en god ven. Du må gerne sige, hvad du kan. Det er ikke egoisme. Det er klarhed. Arbejdsgiveren vil vide, hvad du bringer med. Når du siger din styrke roligt, viser du selvtillid, også med enkelt dansk. Hvad er dine svagheder? Dette spørgsmål gør næsten alle nervøse, især på dansk. I dit hoved tænker du måske straks, hvis jeg siger noget forkert,
får jeg ikke jobbet, eller jeg må ikke vise en svaghed. Men denne frygt er større end selve spørgsmålet. Ingen er perfekt. Det ved arbejdsgiveren også. Spørgsmålet skal ikke vise, hvad du er dårlig til, men hvor ærlig og reflekteret du er. Derfor er en lille, ærlig svaghed det bedste svar. Du behøver ikke sige noget dramatisk. Du kan for eksempel sige, nogle gange er jeg usikker i starten, eller jeg har brug for lidt tid i begyndelsen, eller jeg spørger hellere en gang for meget. Det er meget normale svagheder. Du kan også sige, jeg er endnu ikke så hurtig, men jeg lærer, eller mit dansk er endnu ikke perfekt. Det er ærligt og realistisk. Hvis du vil, kan du lægge en sætning til for at vise, at du arbejder på det. For eksempel, men jeg øver hver dag, eller men med tiden bliver det bedre, eller men jeg lærer hurtigt. Det er helt nok. Du behøver ikke forklare eller undskylde dig. Tal roligt og hold dig til simple sætninger. Mange tror, de skal lyde smarte her, men det modsatte er rigtigt. Ærlighed virker ofte stærkere end perfektion. Et lille råd fra en god ven. Prøv ikke at gøre dig bedre, end du er. Vær bare klar. Folk mærker, når nogen er ægte, og netop det bliver husket. Hvornår kan du starte? Dette spørgsmål lægger pres på mange. I dit hoved tænker du straks, jeg skal svare ja med det samme, ellers så får jeg ikke jobbet. Men det er ikke sandt. Spørgsmålet er helt praktisk. Arbejdsgiveren vil kunne planlægge. Derfor er klare svar her meget vigtige. Du behøver ikke være fleksibel for enhver pris. Et simpelt, ærligt svar er nok. Du kan sige, jeg kan starte med det samme, eller jeg kan starte i næste uge, eller fra den 1. maj. Det er meget gode svar. Hvis du har brug for mere tid, er det også okay. Du kan sige, jeg kan starte om 2 uger, eller jeg skal lige ordne noget, eller jeg kan starte fra næste måned. Det er ærligt og professionelt. Du behøver ikke undskylde. Din tid er værdifuld. Tal roligt og klart. Tal og datoer behøver ikke være perfekte. Vigtigt er, at man forstår dig. Et lille råd fra en god ven. Du må gerne sige dine grænser. Ærlig tilgængelighed giver tryghed for dig og for arbejdsgiveren. Hvordan håndterer du stress? Dette spørgsmål lyder harmløst, men er meget svært for mange. Der opstår straks pres i hovedet. Du tænker, jeg må ikke sige, at jeg har stress. Men sandheden er, alle mennesker har stress. Arbejdsgiveren ved det. Her handler det ikke om at virke perfekt, men realistisk. Du kan bruge helt enkle sætninger. For eksempel, jeg prøver at holde mig rolig. Eller, jeg tager tingene skridt for skridt. Eller, jeg spørger, når jeg har brug for hjælp. Det er meget gode svar. Du kan også sige, i starten er jeg nogle gange nervøs, men jeg bliver hurtigt roligere. Det lyder ærligt og menneskeligt. Vigtigt er, at du viser, at du kan håndtere stress, også når den er der. Du behøver ikke forklare svære metoder. En sætning er nok. Et lille råd fra en ven. At indrømme stress er ikke en svaghed. Det viser, at du kender dig selv. Hvorfor skal vi ansætte dig? Dette spørgsmål gør mange bange, fordi det er meget direkte. Mange tænker, jeg skal sælge mig selv nu, men sådan behøver du ikke tænke. Spørgsmålet betyder egentlig, hvad bringer du? Du kan svare helt enkelt. For eksempel, jeg er pålidelig. Eller, jeg arbejder gerne. Eller, jeg lærer hurtigt. Det er nok. Du kan også tilføje en kort sætning. Jeg er pålidelig og kommer til tiden. Eller, jeg lærer hurtigt og er motiveret. 2 korte egenskaber er perfekte. Du behøver ikke være bedre end andre. Du skal kun vise, hvem du er. Tal roligt. Hold pauser. Det er tilladt. Et ærligt råd. Prøv ikke at virke speciel.
Prøv at være klar. Det virker stærkere. Har du flere spørgsmål til os? Mange siger hurtigt nej. De er bange for at spørge forkert. Men dette spørgsmål er en chance. Du kan altid stille et enkelt spørgsmål. For eksempel, hvordan ser en normal arbejdsdag ud? Eller, hvor stort er teamet? Eller, får man oplæring? Det er meget gode spørgsmål. De viser interesse. Du behøver ikke spørge noget svært. Et spørgsmål er nok. Hvis du ikke kommer på noget, kan du sige, ikke lige nu, tak. Det er helt okay. Men hvis du har et spørgsmål, så stil det. Et sidste venligt råd. En samtale er ikke en prøve, men en snak. Du må gerne spørge. Hvis du er nået hertil, har du lige lært noget vigtigt. En jobsamtale på dansk er ikke en sprogtest og ikke en konkurrence. Det er en samtale mellem mennesker. Du behøver ikke tale perfekt. Du skal bare blive forstået. Netop det har du set i dag. Hvert spørgsmål kan besvares med simple, ærlige sætninger. En sætning er ofte nok. Pauser er tilladt. Nervøsitet er normal, og din vej, din erfaring og dit dansk er nok, som de er nu. Hvis videoen har hjulpet dig, så brug den aktivt. Lyt til spørgsmålene en gang til. Sig eksemplerne højt. Sæt videoen på pause, hvis du vil, og lav dine egne svar. Sådan bliver du mere sikker. Skriv gerne i kommentarerne, hvilket spørgsmål, der skræmmer dig mest, eller hvilket du nu forstår bedre. Din feedback hjælper mig med at lave flere videoer til dig. Hvis du kender en, der snart skal til jobsamtale på dansk, så send videoen til dem. Det er lettere at lære sammen. Like videoen og abonner, hvis du vil have flere hverdagsnære dansk videoer. Du er ikke alene på denne vej. Skridt for skridt bliver det lettere. Og husk altid, du skal ikke bevise noget. Du må bare være dig selv